Hej, jeg hedder Theis og er paramediciner. Det er faktisk ikke så svært at yde førstehjælp. Og for at jeg kan gøre mit arbejde godt, er det vigtigt, at der bliver gjort noget hjælp i minutterne, inden jeg kommer frem. Jeg vil nu fortælle dig om førstehjælpen til forbrændinger. Der findes tre grader ved forbrænding. En første grad, hvor der vil være rødme og svien. Det er ligesom en solskoldning. En anden grad, hvor der også vil være blæredannelser. Og en tredje grad, hvor der vil være forkulning. Førstehjælpen til forbrænding er hurtig nedkøling. Det bedste er at bruge en vandhane eller en bruser. Men hvis du ikke har det, så må du bruge det, du lige har i nærheden. Og det kan være en spand med vand. Du køler sådan her. Du kan også bruge en vandflaske. Så gør du sådan. Eller du kan bruge en forstøver. Det er vigtigt, du fjerner løssiddende tøj, mens du skyller. Derefter fortsætter du med at skylle med tempereret vand. Det skal føles behageligt, men stadig fjerne smerten. Vær særlig opmærksom på med børn, i det de bliver hurtigere nedkølet. Du skal skylle til smerten er væk i dog minimum 30 minutter. Det er vigtigt, at hvis forbrændingen er større end personens egen hånd, eller er hele vejen rundt om arme og ben, eller er nær næse og mund, skal du søge læge.